Philadelphia er Danmarks førende epilepsihospital. Vi er 800 ansatte og har 40.000 kvadratmeter bygninger, nyt og gammelt. Måden vi bruger Main Manager på her på Philadelphia, det er, at vi bruger det rigtig meget. Alle 800 ansatte kan gå ind og oprette en ordre, og så tager vi egentlig at få lagt opgaverne ud, enten i faggrupper eller specifikt på den enkelte person. Det gør, at vi har et overblik også, der sidder med en administrativ del, men rent faktisk så har de enkelte teknikere og håndværkere, de har også et overblik, fordi de kan hele tiden se, hvad er det for nogle opgaver, der ligger, hvilke opgaver er meldt ind, hvilke opgaver er igangsat, hvilke opgaver er løst. Det er det absolut mest brugervenlige og overskuelige system, jeg har haft med at gøre til dato, og jeg har haft 4-5 forskellige systemer, jeg har stiftet bekendtskab med. Hvis man enten står for at skal implementere et system, eller måske bare ønsker sig noget andet og bedre end det, man har, så vil jeg absolut anbefale det her.